ham her, skal han tage sit mundben af før eller efter sangen? Ah, vi lader ham lige... Vi lader ham beholde den på, mens vi synger. Og så kan vi så se, om han skal ende med at tage den af, om det er det, som sangen handler om. Thank you.